Når man rammer en bold rigtigt, jamen, så kan man bare mærke det. Når man har gjort det så mange gange, ja, så ved man, hvornår den sidder i skabet, og hvornår den ikke gør det. Jakob Poulsens højre fod skød det danske landshold til fodbold-VM i Sydafrika. Lad MyPlanet være vært på din rejse med landsholdet til kampene og de gyldne øjeblikke. MyPlanet er udpeget af FIFA til at forhandle de officielle VM-billetter. Rejser du med MyPlanet til Sydafrika, kommer du til at bo på hotel i de byer, hvor de danske kampe spilles. Du bestemmer selv, hvor mange kampe du vil se. MyPlanet klarer billetterne. Det eneste, du skal tage med, er din kærlighed til god fodbold. Hej, jeg hedder Jakob Poulsen. Tag med MyPlanet til Sydafrika og se vores kampe. Se vores tilbud på årets rejse med de danske drenge til Sydafrika på myplanet.com.